Goddag og velkommen til vel i foreløbig sidste afsnit af TV Frihed. TV Frihed bliver desværre nødt til at lukke, og årsagen er, at den kontrakt, som TV Frihed har haft med Kulturministeriet, Slots- og Kulturstyrelsen, er blevet slettet og stoppet. Der er kan være mange forklaringer til hvorfor, og jeg vil gerne sige, at vi ved det ikke helt præcis. Der er nok mange argumenter, men grundlæggende så er min erfaring med det her med at arbejde med oplysningsarbejde, at det kommer sådan meget bølger. Indimellem så kan det være, er der mere plads til små uafhængige medier, og indimellem så bliver det den omvendte verden, hvor at der er mindre plads. Og lige nu er der af forskellige årsager ikke så meget plads til sådan nogle små medier som TV Frihed. Det gør dog ikke, at at den måde, som jeg har arbejdet med TV Frihed på, vil ændre sig. TV Frihed har i bund og grund hele tiden været et dialog- og fredsprojekt, og det vil det sådan set fortsætte med at være. Jeg kommer ikke til at lave om på noget. Det er rigtigt, at staten ligesom ikke vil være med til den måde, jeg har lavet tingene på. Det er også okay. Altså, det er jo statens eget valg. Hvis de ikke vil arbejde på den måde, jeg gerne vil, så er det jo deres valg at sige, at det vil vi ikke, og det vil de tydeligvis ikke. Fremadrettet så kan jeg sige, at der er nogle forskellige ting, som så sker, dels i mit liv, men også i forhold til de der medier, som jeg arbejder med. For det første vil jeg sige, at jeg skal have et nyt arbejde. Og hvis der er nogen, der har nogle fede idéer, så er I hjertelig velkommen til at chippe ind. Jeg har jo tidligere arbejdet som handicaphjælper, og jeg har været lærer forskellige steder, både på pædagogseminariet, jeg har også arbejdet på Handelshøjskolen, og ja, i det hele taget været meget rundt de her forskellige undervisningsfag. Jeg er jo også journalist, så hvis der er nogen, der har en spændende stilling som journalist et eller andet sted, så er de hjertelig velkommen til at ringe og hyre mig på et eller andet niveau. Så det er den ene ting. Den anden ting er, at TV Frihed er jo på en eller anden måde stadigvæk lidt levende, forstået på den måde, at mange af de ting, som jeg har beskæftiget mig med, altså naturdebatten, altså de her forskellige socialrealistiske ting, jeg har lavet, de er her jo stadigvæk, og de seere, som der har været knyttet til de her forskellige projekter, er her stadigvæk. Og mange af dem ringer og skriver, og vil gerne dels støtte TV Frihed, skråstreg, hvad det så nu end bliver til, og vil samtidig selvfølgelig også gerne bruge TV-omsorg, TV-natur, whatever det kommer til at hedde i fremtiden. Og det fortsætter stille og roligt. Jeg kommer ikke til at lave om på den måde, jeg laver tingene på. Det er altså stadigvæk et fredsprojekt. Uanset om det er nogle af de her ting, som er socialrealistiske, hvor vi kritiserer socialstaten for at give bedre kår til de svageste, eller det er en del af hele den naturdebat, så vil målet stadigvæk være fred. Det vil jeg altså gerne understrege. Det her er ikke et projekt, der forsøger at skabe ufred. Det er ikke mit mål at skabe mere ballade, end der er i forvejen. Og det gælder for alt det, jeg laver, og det gælder specielt for TV Omsorg. Jeg kommer ikke til at lave ting, som sår mere splid. Jeg synes, det er vigtigt, at de svage har en stemme. Jeg synes, det er vigtigt, at folk kan komme til, selvom at de måske ikke har så mange midler osv. Og derfor så er jeg meget engageret i det. Og der er flere, der har skrevet, og der kommer også noget mere under TV Omsorg. Men jeg vil gerne lige understrege, at det er ikke med det formål at lave ballade. Det er ikke med det formål at undergrave socialrådgivernes arbejde. Slet ikke. Der findes masser af fantastiske socialrådgivere i det her land. Det er med det formål at skabe en positiv udvikling inden for området. Og alle regler bliver overholdt. Det kører efter alle kunstens regler. Så det er altså ikke TV Omsorg, som skaber splid og ballade. Vi arbejder med oplysning. Vi arbejder for de svage. Vi arbejder for at skabe bedre vilkår for dem, der har meget lidt. Og så lige en kommentar til hele den her debat omkring islamkritik. Jeg startede som islamkritiker for snart 20 år siden, tror jeg. Det skete ved, at i Holland var der en hollandsk kunstner, der blev likvideret, og derefter en hollandsk politiker, Pim Fortuyn og Theo van Gogh. Og
allerede dengang kunne jeg godt se, at hvis man skal operere på nogen som helst fornuftig måde inden for det her felt, så bliver man nødt til at gå med med listesko. Og det har jeg sådan set altid gjort i al den tid, jeg har arbejdet med islamkritik. Der er andre, der går ud med bål og brand og skaber opmærksomhed omkring sig selv. Det har aldrig været min måde at gøre tingene på. Jeg har altid arbejdet meget sådan i kulisserne, bag om tingene og så videre. Og det er simpelthen fordi, at det er så betændt et område det her, at det er ufatteligt svært at operere i det, uden at enten blive myrdet, eller forfulgt, eller whatever. Jeg mener, altså mit eksempel er jo ret klart. Jeg har jo ikke dødt, fordi jeg har råbt specielt meget omkring islamkritik, og stadigvæk så er der meget bevågenhed omkring, hvad jeg render rundt og laver, ikke? For at sige det som det er. Og i bund og grund, så synes jeg også, at ligesom de andre ting, jeg laver, så skal islamkritikken i min optik også ultimativt pege mod fred. Og det synes jeg egentlig også er det, jeg har arbejdet med. Altså, jeg har jo været med til at lave hele den her borgerrettighedsdiskurs, ikke? Hvor jeg har sagt, jamen, altså, hvis du er islamist eller et eller andet, jamen, så er du ikke velkommen i Danmark, men hvis du overholder dine borgerrettigheder som migrant eller muslim, whatever, så er du velkommen. Det har ligesom været mit take på det, og det har jo været med til at være meget fredsskabende, synes jeg. Ikke bare i Danmark, men jo også hele verden rundt. Fordi det netop stiller nogle klare og fornuftige rammer op omkring hele den her debat. Så det har været fredsskabende. Jeg er jo bare ikke alene i det her felt, og det er ikke kun mig, der ligesom sætter dagsordenen, og derfor så kan jeg godt forstå, at der er andre, folk er bekymrede, og at de synes, at det er for meget og sådan noget, ikke? Altså, det er jo, vi bevæger os hele tiden på krig, på kanten af krig. Altså, det er jo ligesom det, der er realiteten, ikke? Og krig er horribelt, det er forfærdeligt, det er ikke noget, vi skal ønske os. Derimod er det vigtigt, at vi finder fred med hinanden. Jeg har arbejdet mange år med fredsarbejde i Mellemøsten, hvor det jo også er båret frugt på mange måder i Herbert Pundiks ånd, ikke? Altså, og ja, altså, jeg går ind for ytringsfrihed, jeg går ind for muligheden for oplysning. Jeg har lige støttet Fiuze, min gode veninde, som er kunstner, fordi hun skal have lov til at ytre sig. Samtidig mener jeg også, at vi skal finde ud af at være sammen. Altså, det er min holdning. Fordi hvis ikke at vi finder en eller anden form for fælles platform, noget vi kan være enige om, jamen så ender det jo altså med, at der kommer krig. Altså. Og det er ikke noget, vi skal ønske for nogen som helst. Så ja, så også her vil jeg understrege, at det arbejde, jeg laver, har lavet og kommer til at lave fremadrettet, det bliver ikke med det formål at skabe konflikt og ballade. Det bliver også inden for det her felt at skabe fred og skabe en mulighed for, at vi kan være sammen. Så det er det. Så der er masser af projekter, der er i gang, og jeg vil sige, at jeg har arbejdet rigtig meget med politik, for at sige det som det er, og jeg har også gjort det under TV Friheds faner. Arbejder også internationalt med politik. Jeg er lige blevet inviteret til Oxford igen, så min internationale politiske karriere går faktisk rigtig fint. Og det er jo meget godt. Altså, men det er klart, at når TV Frihed bliver lukket sådan her i Danmark, så er det selvfølgelig en del sværere at få tingene til at fungere. Det er jo alt andet lige stærkere at have en solid økonomi under sig, end hvis man ikke har en solid økonomi under sig. Men det giver også lidt nogle åbninger. Altså jeg vil sige, at jeg vil gerne arbejde sammen med nogle politiske partier i forhold til strategi. Jeg har lige lavet et sådan et projekt, der hedder triercommunications.dk. Det jeg lægger til hernede. Og det går egentlig på, at hvis man som politisk parti synes, det kunne være interessant at arbejde sammen med mig, og det vil sige arbejde med strategi, med analyse af det politiske spil, men også med implementering. Hvordan får man så implementeret sin politiske strategi i sociale medier og alle mulige andre medier osv., så er man velkommen til at rette henvendelse. Jeg vil sige, det kører 100% konfidentielt. Jeg tager ikke alle ind, altså lad mig sige på den måde, jeg har nogle klare
grænser for, hvem jeg har lyst til at lege med, og hvem jeg ikke har lyst til at lege med. Så det er sådan, jeg har det. Altså, det er altså ikke alle, jeg gider hjælpe, sådan for at sige det, som det er. Det skal være nogen, der også på en måde flugter med mine politiske holdninger. Men jeg har været med til at skabe succes for rigtig mange politiske partier og bevæge sig igennem tiden, så det kan man jo måske overveje, hvis man synes det. Så det er også en mulighed. Ja, men ellers så håber jeg, at vi finder fred og kærlighed her i landet. Der er langt, og det er svært, desværre. Og specielt i de her tider, hvor alle folk de gerne vil konflikt. Altså, og jeg håber, at der også er plads til fredsstuerne i debatten, sådan så at vi ikke ender med alle sammen og vil slås, men der også er mulighed for, at vi netop kan gå i dialog med hinanden og finde nogle gode kompromiser. Så man kan sige, jeg kommer ikke til at ændre min holdning til, hvordan jeg arbejder med medier og med politik og alt det her. Men det bliver selvfølgelig på nogle lidt andre præmisser. Jeg skal til at finde mig et helt almindeligt kedeligt arbejde. Forhåbentlig er det lidt spændende, så jeg ikke går og keder mig alt for meget, men mange af de ting, som jeg i forvejen arbejder med, bloggeri og jo også det her tv og sådan noget, det kommer til at fortsætte stille og roligt. Og alle de mennesker, som jeg har lavet aftaler med, dem fortsætter jeg med, og de aftaler holder jeg, og laver nogle fede ting for dem. Så ja, vi skal huske på, at aggression ender ved børnene, ikke? Altså, det var der engang en gammel pædagog, der sagde, altså, al den aggression, vi har, det ender altid ved børnene. Når vi slår på nogen, eller når vi er aggressive for nogen, dem, der i sidste ende er modtagere for al vores aggression, er børnene. Og det skal vi altid have med i vores debat omkring de slåskampe, vi har. Børnene er de sidste modtagere, og de er altid forsvarsløse. Altså. De modtager den aggression, vi har kørende i vores samfund, i vores parforhold og alle steder. Altså. Og det er egentlig den grundlæggende argument, jeg har for at sige, prøv nu at gå dialogens vej, prøv nu at blive gode venner. Altså. Fordi det er bare dem, der kommer efter os, dem, der er bag os, som i sidste ende bliver modtager for al vores retfærdige harme. Ikke? Altså, og der er uretfærdighed i verden, og der er ting, der skal gøres noget ved, og det gør jeg også, synes jeg. Men det skal bare gøres på en måde, hvor vi på en måde skærmer de svageste så vidt muligt. Så det er jo det vigtigste. Ikke? Husk nu på, at I ikke er alene. Altså, der er konsekvenser for det, I gør. Der er mennesker, der ender med at blive ramt af jeres kamp, eller at det som I på den måde føler er en vigtig retfærdig kamp. Så alting skal ses ud fra børnenes perspektiv. Hvis ikke man ser ting ud fra børnenes perspektiv, så er man en bund og grund en kæmpe stor fed egoist. Altså. Så prøv at gøre det. Fred og kærlighed, og lad os håbe, at samfundet og verden i det hele taget går mod bedre tider. Fordi det tror jeg, det gør.